Ja, hvordan forholder du dig til din egen præstation? Ja, dels så har jeg jo den forhåbning, at folk, der lytter på til mig, de synes, at det er underholdende, det er sjovt, det er fængslende, det er flot, det er dybt følt, og det er alle de der ting, ikke? Det er den ene side. Den anden side af det er, hvad synes jeg selv, ikke? Og nu har jeg jo, som du hørt, undervist de bedste danske cellinister i 25 år, og det er klart, at for mig er der ingenting, der er godt nok. Så den der dobbelthed i ens sind. Stiller du lige store krav til dig selv, som til den, du har uddannet? Ja, det kan du tro. Det kan du tro. Jeg skal helst spille bedre end dem. Sådan er det. Gør du det hver gang? Nej, det gør jeg ikke hver gang. Og der er også nogle af de store af mine bedste elever, som... Er de ved at indhente dig? Ja, det er de heldigvis. Det er det da. Det er det da. Men det er sådan, det skal være. Ellers havde jeg jo været en dårlig lærer. Nu var jeg slet ikke klar over, at en cellist kunne spænde over så bredt repertoire. Men altså... Nej, men det er også lidt en festforestilling, det her. De her tre sidste stykker, jeg spillede efter Bach, de er typiske. Og dem har jeg sat på, fordi jeg synes, at jeg har spillet det traditionelle musik, og også moderne traditionel musik, om jeg så må sige, det hele mit liv. Nu kan jeg godt, især når jeg kommer ud og skal spille for unge mennesker, som måske ikke har de samme forudsætninger og så videre, så synes jeg, det er godt at have sådan nogle ting med.